perfekt. Last cloud for the garage. Yeah. Bags. Okay. Paper. Yeah. This is the paper. Two rolls. Yeah, 12 rolls. Yeah. Lige herovre der står en utæt vandbeholder. De har pillet ud, det er den, der ligger der. Der kommer sådan en ny i der. Så det har man bare ladt stå og løbe med vand i. 3-4 år. The baños. No, de poquito blanco. Okay. For baño. Some. Okay. Allá en okay. Slide. Here. Oh, okay. For Para los baños. baños. Yeah. Maybe no. Una new baño. Un baño. Sí. Pero allá la trailer. La trailer. Okay. Or Oh, yeah. yeah, right hand new. Yeah. Total new everything. Yeah. Okay. This is for Luis tile. Luis. Okay. So total everything. Okay, Martin. Pintura, blinds, baseboard, corners, sandpaper, everything. Ceiling arriba. Yeah. Ceiling arriba. Yeah. Hey, Juan. Okay. I'm gonna call Tobias right now for Okay. Azure. Det er så Mortens trok. Det her det er så et hus, der er lidt smager, ikke så galt. De er ved at reparere det lidt og hugget fliserne ud. Der er sådan lidt problemer bag ved døren og sådan lidt. Der er repareret lidt her. Lidt her. Lidt. Vinduet er brækket i stykker. Sådan lidt. Det ser lidt beskidt ud, men det går. Der fliserne de er blevet taget. Der har været slået hul i væggen her. Der har slået hul i væggen her. Sådan lidt. Ja, de har haft en bæver, der er gået ind og bidt lidt i træet, men ellers så lidt tørt.
Og man lige slår et lille hul i væggen her. Det er som helst så galt. Og man smager lidt af døren her. Det er som helst så galt. Så er det gået lidt hul herover, men det er nu da heller ikke så slemt. Og man kommer til at slå et hul her. Yes, I was just leaving. Good, I'm just leaving you a message. I was just going to let you know, there's also another one that Og så er det helt så galt. Man er lige kommet til at ødelægge vasken en lille smule, men det er nu ikke slemt. Der har været et hul i væggen her, der er repareret. Der har været et hul i væggen her, det er også blevet repareret. Det her, det ser rimeligt ud. Galt er det ikke. Skuffen der plan lige rykket der og sådan lidt. Ja, det er nok ikke slemt. Yeah, so we should get the electrical reading done and Så er der en dejlig svømmepøl, ikke sådan lige beregnet tilbage nu her, men ellers så er det ikke slemt. we have the $5,000 security deposit to take it from. There's the player. Yep, and I get a $5,000 security deposit up front plus the 2 months rent. Yeah, Og solen skinner, det er godt vejr. everything's up front, Godt. and then Ja, så er vi inde i Phoenix Midtby. Der er vi ved at kigge på nogen, der er ved at blive restaureret her. Ham der har købt dem, han har kun købt de 2 af dem der. Han har ikke købt dem der. De ligner noget, der ikke duer mere. Alle fliserne er kommet. Det der, de er begyndt at lægge fliser, de har malet dem indvendigt. kommer det at ligge af helvede til de fliser. Hvad? De fliser, de kommer til at ligge af helvede til. Nå, Det kan jeg se allerede. Bare de få, han har lagt i hjørnerne, passer ikke, og kanten over passer. nej, jeg kan godt se, de... Så du se der, hvordan den hopper, og snottet, det løber op igen. Ja, Det duer simpelthen ikke. men det var det, han ville have. Ja, det bliver noget lort.